kigger på den, fordi det jeg begyndt at gøre på arbejde også. Jeg kigger på kraften med alle sammen.
container, and they go bring it in. Thomas, kan vi lave en lille film? Jeg tror, han vil have en masse handicap, så klipper han det sammen til sit bord. Nej, der var nogle forskellige skole, men vi kunne få alle med. Skal vi løbe? Det er også lige meget. Det er lige meget, om der er 2 meter eller 7 meter. Fuldstændig lige meget. Vil du sige, at jeg har ikke... Jeg har ikke som tør på bordet, så nu er det lige prøvet at se, hvor langt kan... Det vil sige, at folk kan ro 8 km uden problemer. Det er jo 7 meter.
du har ikke specielt lange arme. Det betyder, hvis du er oppe i og kører strakt arme her, så når du gør sådan her, så kan den ikke komme ind. Det kan den godt, men så er det, skal du lære at styre den, at du kan bøje den og alt muligt andet. Det er der, jeg skal tænke på, hun kan. Og hun var på, da hun lærte den. Sidst år havde vi en, som skulle til en bryllup, som ikke ville nogen selv indtil, når hun kom på den. Det var det her, jeg synes, stoppede. Det var Yeah.